Hej alle sammen, og velkommen til den her video, som er endnu et afsnit af min juleklænder. I dag er det lørdag, og det betyder, at det er tag time. Og i dag har jeg valgt at lave Common White Girl Tag. Så jeg har taget min Starbucks drink med og min iPhone for ligesom at underbygge the Common White Girl-ness. Så jeg håber, I er klar på en Common White Girl Tag. Den her smager sygt godt. Nej, nej, mit sugerør. Det kan man ikke bare gøre. Lidt ironisk, at jeg sådan med den her Starbucks, så er første spørgsmål, hvad min yndlings Starbucks-drink er. Altså, hvis vi snakker sådan her, vi kan købe hjemme i Danmark, sådan i supermarkedet og på 7-Eleven og sådan noget, så er helt klart den her, som er deres cappuccino. Hvis det er sådan i Starbucks-butikkerne, sådan Starbucks-Starbucks, så er det deres chocolate cream, ja, hvad hedder frappuccino med Jabba chips. Den er så lækker, og jeg skal bare have den, hvis jeg er på Starbucks, fordi det er det bedste overhovedet. Spørgsmål nummer to, det er, hvor lang tid, at jeg gør mig klar i om morgenen. Jeg bruger faktisk ret lang tid, synes jeg. Jeg står op kl. 7, og så skal jeg gå ud til bussen kl. 8, så jeg bruger en time. Og det meste af tiden bliver brugt på at lægge makeup. Så det må vel være rimelig common white girlish. Nummer tre er, hvor mange selfies jeg tager om dagligt. Jeg tager mindst et selfie dagligt, og det lyder voldsomt, men det er til min app. Det er en app, der hedder Shots, som jeg altid tager et selfie til, og det har jeg gjort hver dag i 2 år. Yeah. Hvor mange Instagram followers og Instagram billeder har jeg? Det må jeg hellere lige gå ind og tjekke. Jeg har 1100 posts, altså billeder på Instagram. Det synes jeg er rimelig flot ramt. Det er sgu længe siden, jeg troede, jeg havde så præcis det. Men jeg har ret mange. Jeg har også haft det, siden jeg lige lavede 7. klasse. Og så har jeg... Jeg har 2712 følgere. Okay, jeg fik lige en ny. 2713 følgere på Instagram. Spørgsmål nummer 5, det er, om jeg nogensinde siger lol og oh my god, sådan out loud og ikke bare skriver det. Ja, det gør jeg. Hvorfor falder suret hele tiden ned? Det er ikke okay. Nej, nu er det helt nede. Fordi jeg havde glemt at lave det lange. Videre. Det er totalt Starbucks-tid med Isabelle. Ej, hvor må ikke det så fint. Spørgsmål nummer 6 er, om jeg har det samme stykke tøj på mere gange end en. Det har jeg, men hvis jeg kunne, så vil jeg ikke. Altså, jeg er sådan en, jeg kan ikke have det samme tøj, sætte tøj på flere gange i en uge. Og jeg har aldrig nok tøj, fordi jeg skal have så mange forskellige sammensætninger. Og ja, så hvis jeg kunne, ville jeg ikke have det samme stykke tøj på flere gange. Jeg mener, det var det fedeste stykke tøj i hele verden. Men det bliver jo ligesom nødt til nu, hvor jeg ikke er sådan mega rig og kan købe alt i hele verden. Spørgsmål nummer 7 er, om jeg er racist. Og jeg er på ingen måde racist. Jeg synes ikke, der er noget som helst galt i at være hvilken som helst hudfarve, man overhovedet har, og komme fra hvilken som helst sted, man overhovedet kommer fra. Vi er alle sammen mennesker, og vi er alle sammen lige, og der er ikke nogen måder, at vores hudfarver gør os forskellige. Spørgsmål nummer 8 er, hvor mange tweets jeg har. Okay, nu kan jeg fortælle, at jeg har haft Twitter siden 2009, og jeg er, ja, 2009 tror jeg, eller 11, jeg kan ikke huske det. Nå. Men i hvert fald er jeg den sygeste Justin Bieber fangirl på min Twitter. Jeg vil meget gerne følge den, men jeg tror ikke, at det er særlig spændende for andre, end hvis man kan lide Justin Bieber. Den hedder Bieber's Viking, jeg skriver lige her. Hvor mange tweets har jeg? Jeg har 57,2, og det er ikke bare 57,2, det er 57.000 tweets. Jeg har ikke noget liv. Jeg har ikke noget liv. Spørgsmål nummer 9, det er Instagram, Twitter eller Tumblr? Twitter. Jeg elsker Twitter. Det er min yndlings, og det har det bare været så lang tid. Jeg elsker Twitter. Spørgsmål nummer 10 er, det er, hvad jeg bruger mest af min tid på. Altså udover skole og lektier, så er det helt klart YouTube. Se YouTube, lave YouTube, filme YouTube. Ja, YouTube og video. YouTube, billeder, video. YouTube. Og mit 11. spørgsmål, eller det 11. spørgsmål, det er mine yndlings-YouTubere. Ej, jeg elsker så mange YouTubere, men sådan den første YouTuber, som jeg sådan blev virkelig hooked on, det må jeg ærligt fra dybt ind i mit hjerte sige, at det var Astrid Olsen. Hun laver de fedeste videoer, og det var sådan hende, der nærmest inspirerede mig til at starte min YouTube. Så ja, og jeg er også rigtig glad for PewDiePie, og det er jo bare sådan noget helt andet end Astrid og sådan noget, ikke? Men ja, PewDiePies gaming-videoer, simulation-videoer og sådan noget, dem elsker jeg også at se. Det synes jeg er virkelig, virkelig sjovt. Det bliver sådan helt et godt humør, den her kaffe. Spørgsmål nummer 12 er, hvor tit jeg laver mine negle, eller ordner mine negle. Det gør jeg aldrig. De er bare sådan her, helt fra naturens side. En gang imellem, så har man lige samtidig ikke nærlagt med dem. Det er sgu ikke så tit, det sker. Spørgsmål nummer 13 er, om jeg er en shopaholic.
jeg er jo ikke sådan en decideret shopaholic, men jeg har meget svært ved at tage ud og shoppe uden at købe et eller andet. Så det er vel måske lidt shopaholic-agtigt. Måske. Spørgsmål nummer 14 er, om jeg nogensinde har set Mean Girls. Eller hvor mange gange jeg har set, og jeg vil ærligt sige, at jeg har aldrig set Mean Girls. I am missing out in life. Jeg skal virkelig tage mig sammen til at se den, fordi alle siger, at den er fucking fed tøsefilm. Så jeg skal virkelig have set Mean Girls. Spørgsmål nummer 15 er, om jeg har meget tøj. Okay, det har jeg. Jeg ved ikke om... tre af de der brune nogle bag mig, der er tøj i. Og så er der sådan en sort en, der er også tøj. Og så har jeg to kommoder og et skab ude sådan bagved, hvor jeg også har tøj i. Og de er altså godt proppet alt sammen. Jeg har så meget tøj af. Og jeg er virkelig dårlig til at skille mig af med de ting, jeg ikke bruger. Spørgsmål nummer 16 er, om jeg tager billeder af min mad, før jeg spiser den. Det gør jeg, hvis maden er flot. Eller hvis det er sådan eksklusivt, hvis det er sådan flot anrettet eller sådan noget, så tager jeg billeder af min mad. Ja, det kan jeg ikke komme udenom. Det gør jeg. Det vil du nok også kunne se på min Instagram. Det gør jeg. Spørgsmål nummer 17 er, om jeg bruger makeup til dagligt i skolen. Og det gør jeg. Der er nogle dage, hvor jeg ikke magter det, hvis jeg er kommet for sent op, hvis jeg er træt, hvis jeg skal have idræt eller et eller andet, skulle det godt være, at jeg ikke magter det. Men ellers så gør jeg det, fordi, ja, jeg ved det ikke. Makeup er ikke sådan noget vigtigt for mig, jeg kan bare godt lide at lægge det. Ja. Nummer 18, det er, hvad min gennemsnitlige karakter er i skolen, altså den, jeg får flest af. Og det er 10-taller. Det er sådan det, der går flest, ja. Det har det altid været. Jeg har altid fået flest 10-taller. Det er sådan the golden 10 for mig. Nummer 19, det er, hvordan jeg normalt styler mit hår. Og det gør jeg egentlig. Jeg gør egentlig ikke rigtig noget. Jeg sætter bare noget skum i og kører op i en knold. Og i dag har jeg så faktisk lige glattet det. Men det plejer jeg næsten aldrig at gøre. Jeg plejer bare at lade det gøre, sådan som det gør, når det har været en elastik om natten. Det plejer at være fint nok for mig. Og det sidste spørgsmål, det er, om jeg altid ser præsentabel ud. Og det vil jeg gerne sige, det gør jeg ikke. Altså, min weekend, den er nærmest heldig til, at jeg kan få lov til at se så klam og ulækker ud, som jeg overhovedet har lyst til. Altså, jeg laver næsten aldrig videoer i weekenden, fordi der slapper jeg af, der laver jeg lektier, og der klipper jeg alle de videoer, jeg måske ikke har fået klippet i løbet af ugen. Så det er ligesom min holy weekend, hvor jeg bare må være ulækker, og jeg ikke behøver makeup eller sætte håret eller noget pænt tøj. Så nej, jeg er ikke altid præsentabel. Nu har jeg næsten fået drukket hele den her kaffe op. Og det var mega lækkert. Og jeg håber, at I nød den her video lige så meget, som jeg nød den her kaffe. Så hvis du vil se med igen i morgen til endnu et afsnit af den julekalender, så må du lige huske at like den her video. Og så ses vi i morgen. Hej hej!